er tidligt om morgenen hentes gode, friske råvarer. Råvarer, som leveres landet over. Du står op, og Frokost.dk's køkkener er allerede i gang med at forberede dagens frokost. De friske råvarer er ankommet. Vores kunder skal have gode og varierede smagsoplevelser. Det er vigtigt for os at tilbyde en stor variation. Bestillingen er let og overskuelig. Du logger ind i vores online kundeunivers, hvor du frit kan vælge mellem de mange forskellige køkkener, som vi leverer fra. Du og dine kollegaer har også mulighed for at vurdere dagens frokost, samt se den overordnede tilfredshed i et nemt og brugervenligt ratingsystem. Hver dag sidder vi klar med telefonerne for at sikre os, at leveringen og maden lever op til dine forventninger. Vi vil gerne yde en ekstra god service. God service kan vi godt lide. Nu nærmer tiden til frokost. Vores frokost leveres klar til servering. Faktisk leverer vi mere end 1,4 millioner måltider landet over. Et af disse måltider kunne være til dig. Maden er på vej fra morgen til frokost. Med en frokostordning fra Frokost.dk er man samtidig med til at støtte en god sag. Igennem projekt Frokost for Good donerer du og din virksomhed hver dag 5 øre per kuvert til at drive en skole samt et landsbykøkken i det sydlige Indien. Med Frokost.dk så vil vi godt love, at du får Danmarks mest unikke frokostordning.